Ja, og jeg hedder Alexander Gylmen, og også en del af Nationspartiet, og vi vil fortælle om vores udlændingepolitik. Som jeg også har bemærket, så er vi i gang med en stor valgkampagne her rundt omkring på skolen. Og det er så i morgen, at vi skal stemme på hvilket parti, I synes, der er bedst. Inden for Nationspartiet går vi ind for, at vi gerne vil give indvandrerne et godt og sikkert og trygt sted heroppe i Danmark. Hvis at deres land nu er katastroferamt, så vil vi også hjælpe dem med at genopbygge det tabte, de har i deres land. Og vi vil sende nødhjælpspakker ned til dem, så de kan overleve i deres eget land. Men vi tager gerne imod indvandrerne heroppe. Vi vil bare ikke have, at de skal gå ubeskæftiget rundt og ikke lave noget som helst. Fordi det er netop sådan noget, der skaber kriminalitet. Og sådan noget gider vi slet ikke ud i. Vi skal helst have et trygt og rart Danmark, eller dansk sted her i Danmark. Så vil jeg fortælle lidt omkring vores miljøpolitik. Fordi vi går meget ind for rent og grønt miljø og satser på det grønne. Og det er blandt andet sådan noget her, at Nationspartiet også står for et rart sted her i Danmark, hvor der kan være grønt og dejligt at være. Fordi det er her, vi er født, og det er her, vi lever, så der skal det være grønt og dejligt. Vi vil helst ikke pille for meget i selve naturen, at naturen er skabt, som naturen er skabt med skove. Så vi vil ikke rive det helt ned for at skabe vindmølleparker og sådan noget. Det har vi også vandet til, eller havet, til at skabe vindmølleparker. Men vi vil helst ikke pille så meget ved naturen, eller pille så let ved naturen som muligt. Så vil Jakob fortælle lidt om terror. Mens jeg lukker døren. Terror, der bekæmper selvfølgelig rigtig hårdt, og de kriminelle, som gør det, får ikke livstidsstraf for det, for det bruger vi ikke hos Nationspartiet. Vi vil gerne give dem de kriminelle, vil vi gerne give de hårde straffe, men ikke for hårde, men tilpas. Og hvis vi vinder valget, så vil vi gerne stande støtteparti med optimistisk fremtid, fordi de har mange ting sammen, og ja, det var så det, vil sige. Yes. Så en støtte til Nationspartiet. Tak. Dit valg er dit land.